Jamen, jeg hedder Karen Holmenlund Larsen, og jeg er godt uddannet bevægelsespædagog. Min motivation i at lave det her er simpelthen, at der er alt for lidt opmærksomhed på det her for mændens vedkommende. Og det er jo også et rigtig, rigtig svært område, fordi det er jo det her med manddommen. Altså når det ikke fungerer, så er det bare ikke særlig sjovt at snakke om. Og der er heller ikke ret meget i vores opdragelse eller i vores sundhedssystem, som fortæller, at vi faktisk ved ret simple øvelser og en lille indsats kan gøre rigtig meget. Altså, jeg synes jo, det er helt mærkeligt, at med al den snak, der har været om kvinder og deres underliv og deres funktioner, så er det jo helt mærkeligt, at man har forbigået i offentligheden 50% af befolkningen her, ikke, ved at undlade at snakke om noget så banalt som, at man kan ligge og knibe sammen i mellemkødet x antal gange, ikke, hver morgen, ikke, og så hjælper det. I princippet kan man gøre dem alle vegne. Men altså, det, der er vigtigt, det er, at det sted, man ligesom har en pause, eller man for eksempel sidder i køen i bilen, eller inden man står op om morgenen, eller står i køen i supermarkedet. Altså, og man kan jo ikke se, at man gør det. Det kan godt være, at man bliver det fjern i øjnene, men ellers så kan man faktisk ikke se, at man gør det. Når man sidder og venter på noget, det er nemt, hvis man har transport til at få arbejde, så sidder i bilen og så bare begynder at lave øvelserne. Når du kører motorcykel, så ligger man og keder sig, så ligger man lige pludselig begynde at ligge og træne det der samtidig. Og så, ja, det giver resultater. Jeg gør det om morgenen, mens jeg ligger og så småt og vågner op og forbereder mig på en bedre dag. Og der ser det også knap så mærkeligt ud. Så det er egentlig helt rart at ligge og hyggeknibe om morgenen. Der omkring de der 35-40 plus, begynder man nok at blive opmærksom på, at der er noget, der ikke fungerer, eller man måske kommer til at stifte bekendtskab med, at der er noget af det, der bare har fungeret førhen, som lige pludselig taber lidt terræn, hvis man kan sige det sådan. Altså, man kan sige, så længe der er nerveforbindelse, så kan man også træne. Er der noget, vi drenge bekymrer os om, så er det jo altså vores dillermænd, ikke? Den skal altså være kæk og frisk, og det tåler vi simpelthen ikke, hvis ikke den er fuldt funktionsduelig. En selvtid er jo lidt. Der er stadigvæk så mange hormoner i mænd, så længe man kan, så er man stadigvæk også en mand med stort M. Og det er nok lige nøjagtigt det, der sker. Når man ikke kan mere, så bliver man sådan lidt en skygge af sig selv. Det er da en stor del af ens selv, kan vi sige, forståelse, ikke? Det er, at dealeren kan blive stiv for fanden, ikke? Altså, ellers kan vi jo ikke holde tilværelsen ud. Det er selvtilliden 100%, men også at man kan levere varen over for sine samlever. Jeg har så altid haft rimelig meget lyst til sex, men en ting er at lyst, og sådan en anden ting er at kunne. Hvis alt fungerer, jamen, så kan man få det til at blive endnu bedre. Man kan i hvert fald få det til at fungere, som det gør. Hvis man har svært ved at holde sin rejsning, eller hvis man skal op mange gange om natten, når man skal tisse, eller for at tisse, så kan man simpelthen, i forhold til rejsning, kan man gennemføre et samleje. Og i forhold til det her nattetisseri, så kan du få en bedre nattesøvn. Det hjælper jo gevaldigt på, at banditten har noget nemmere ved at rejse sit hoved og knejse flot i vestenvinden. Det er jo helt overraskende banalt, at der er noget blod, der skal køre ud i dillermanden for at få den stiv og stor. Og det er der jo generationer af mænd, både nu og før, som har levet med, når sådan er det bare, ikke? At man net tisser, ikke? Og dilleren er mere slatten end godt er, ikke? Karen viser det, så siger man jo, at når man laver en knibeøvelse, når man står nøgen, så skal penis bevæge sig, hver gang man spænder. Og den øvelse har vi jo gjort alle sammen i baderummet, vi var drenge og gik til sport og sådan noget. Men det er egentlig en øvelse, man glemmer at gøre, når man bliver voksen, fordi det er ikke så interessant for konen at se manden, der står og siger inde i badet. Altså se her, at man gør det der. Jamen, jeg kan helt klart mærke, at der er en forskel, for der har været nogle perioder for en del år siden, hvor jeg så glemte det eller ikke gad det, fordi nu virkede den jo, ikke? Og så kunne jeg så mærke, når der var gået et stykke tid, ikke? Så skulle den altså lige tilbage i træningslokalet, ikke? Altså for at blive kæk igen. Jeg synes allerede efter 3 uger, kunne jeg begynde at mærke det. Så kan jeg så lægge mig på ryggen, uden at have den helt store fantasi, og så kan jeg faktisk få reaktion kun ved at lave knibeøvelser. Det, der er jo rigtig, rigtig fantastisk, det er, at man kan blive endnu bedre til det, man kan i forvejen. Og det der med at få kontakt og ned til det her område omkring sit køn, gør jo, at man faktisk kan styre også sin seksualitet, sin seksuelle akt, kan styre
styre sin rejsning, kan styre at det, man ikke kommer for tidligt. Jeg er sikker på, det er jo sådan lidt svært at sige, når man nu er ved at komme op i sidst i 40'erne, om erektionen holder længere, men det er jeg overbevist om, den gør. Vi kan jo ikke forvente, at der er nogen andre, der kan tænde os, hvis vi ikke kan tænde os selv. Og det handler jo heller ikke kun i det her område, men faktisk har det en afsmittende effekt på andre livsområder.